Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag. Velkommen til, og hvad er dit navn? Hej, jo tak skal du have. Mit borgerlige navn er Julie, og jeg bliver kaldt også Yuka Trashy, når jeg spiller musik. Så det kommer lidt an på, hvem man spørger. Er det pop og rock, du laver? Jeg siger, det er mest rockmusik. Vi prøver sådan at lave det lidt surfet og lidt rock and roll og lidt punk inspiration, og nogle gange så er det også lidt følsomt bare med en guitar. Så det er lidt en blanding, men mest på rock siden. Har du udgivet noget for nylig? Ja, i fredags udgav jeg min seneste single, som hedder Have a Brunch, som er på alle de der streaming services, iTunes, Spotify og så videre. Den er blevet taget rigtig godt imod. Der er mange, der har skrevet og sagt, den var god, og de godt vil høre mere, og spurgte, om vi snart skal spille Jobs, og hvornår der kommer album. Så det var rigtig dejligt. Du har et band, der støtter op omkring dig. Er det et stort eller et lille band? Altså, vi er lidt små. Lige nu så er det primært mig og min bassist Theodor. Og så har vi en trommeslager, der nogle gange træder til. Men vores produktion er stor, fordi i den her, der har så været både producer, mixer og mastering engineer, men så har der også været en ekstra percussionist, og sidste single havde vi en britisk trommeslager i stedet for britisk bassist, og hvad havde vi mere? Der har vundet DMA i Folk, årets instrumentalist i år, Per Stenbæk, han spillede også på den sidste single. Så bandet er lille, men altså, vi er ret mange om at lave det. Den er sikkert været dyr, når man tænker på alle de folk, der har været indover. Og det koster lidt, og det er ikke fordi musikere har så mange penge, men altså, jeg har været heldig med, at Koda, de har støttet lidt, og det er dejligt. Altså, det er de der fonde og de der kulturmidler, der gør, at man kan lave forskellig musik, og også noget, der eksperimenterer lidt mere. Så det har jeg været heldig med. Ja, det kan godt mærkes, altså, så må man lige spare nogle andre steder. Når nu du spiller og sådan noget, kommer du så rundt i hele Danmark og udlandet omkring dit musikprojekt? Jeg har været lidt omkring, også med mine tidligere bands. Jeg har spillet en del i Aarhus, selvfølgelig, hvor jeg kommer fra, men jeg har også været en tur i Austin i Texas og spillet i Berlin, hvor jeg boede i 3 år. Jeg har spillet i Paris, og jeg er mange steder i Danmark. Haderslev, Odense og mange. Det er som om københavnerne, de synes jeg er lidt for underlige, så der har jeg ikke haft så meget held. Men i resten af verden, der kan de meget godt lide det. Ja, så. Men jeg tænker også på, kommer så de der fine steder som Vauxhall og hvad de hedder, Tenter og alle de der, hvad de hedder, over i København og forskellige steder? Nej, jeg vil sige, for mange år siden, der spillede jeg med mit punkband på Vauxhall. Og så har jeg spillet et par gange på Radar, nede på godsbanen, og B-huset på godsbanen, og ellers så. Altså, jeg synes jo selv, sådan noget som kulisselæret i Horsens, det er også lidt stort, men de Atlas i Aarhus har jeg også spillet på. Men det er nemlig, altså, jeg har været meget heldig i Jylland og på Fyn, men de, altså, vi må bede de der København om at tage og lytte, fordi de. De har ikke rigtig. Jeg har ikke noget over broen. Nej, så du har ikke spillet på pumpehuset i København? Nej, jeg har haft en enkelt koncert på Christiania for mange år siden, og i det gamle ungdomshus. Så ja. Det var det. Det var det. Så gik det op i røg. Ja. Så var der ikke mere København til mig. Nej. Så er der ikke andet at gøre med det. Det kommer nok på et tidspunkt. Så. Men har du nogle specielle krav, når du tager ud og optræder? Hvordan ser dit setup og
og dit, hvad det hedder, når du nu skal sidde i rummet, inden du spiller og sådan noget. Har du noget, du sætter på listen, når de spørger, hvad du kunne tænke dig i dit rum? Ja, jeg vil altid have vegetar med, for jeg spiser ikke kød. Så det er lidt firkantet omkring, fordi det er bare så ærgerligt at tro, man skal spise, og så er der noget, man ikke spiser. Og så bare sulten og lidt sur. og så synes jeg, det er meget rart med lidt øl. Jeg er ikke så vigtig. Altså sprut, det må de andre godt få. Så det er sådan, hvis vi skal have helt lavpraktisk, så er det de ting. Gerne være lidt ro, og så vil jeg gerne spille på noget udmærket gear. Jeg har altid min egen guitar med, for den er bedst. Men så bruger jeg måske lidt tid på lyden. Altså det gør, hvis man både er sanger ind og guitarist, så er man nogle gange lidt krukket. Men jeg tror, jeg er meget flink alligevel. Og jeg får mine grøntsager og en god vokallyd. Ja, for udstyret, det skal jo være i orden, når man står på scenen. Har du nogen, der prøver dine ting efter, inden du går på? Jeg synes normalt, så er der egentlig en tekniker, eller nogen på de spillesteder, jeg er, som gør det godt. Altså, det, man må også lade professionelle om at gøre tingene. Og de gange, hvor der ikke har været teknikere, så har jeg mine egne folk med. Altså, der er altid nogen, der ved, hvordan man skal skrue på knapperne rigtigt, og måske også kender min lyd lidt, for det kan være svært for en, som måske er vant til at lave meget poppet lyd, eller hip-hop eller reggae-lyd, så komme, hvis man... Jeg vil godt have lidt mere knas på, og lidt mere... Det må godt skrætte lidt i ørerne på den rare måde. Hvis folk skal have fat i dig, hvor skal de så finde dig? Man kan gå på nettet på... Jeg har en hjemmeside, der hedder yukatrashy.com. Man kan også gå på yuka.dk, yuka.dk. Det er måske nemmere. Jeg er også på Facebook, også som yukatrashy, og Instagram. Og man må altid gerne finde mig derinde, og man må altid gerne skrive mails til mig, og det er også på yuka@yukatrashy.com eller yuka@yuka.dk, hvis man ikke gider at skrive så langt. Og hvis du skulle høre dit musik, så er det Spotify, Tinder og de forskellige, eller hvad de hedder. Ja, ja, alle de der Apple Music og iTunes, og altså jeg tror nok, jeg er kommet ud på alle dem, der findes, og så har jeg faktisk en regel, hvis man finder et sted, et kommercielt sted, hvor den ikke er, så skal man skrive til mig, og så sender jeg nummeret gratis. Fordi jeg har bedt om og betalt for, at den skal være alle de steder, hvor man normalt leder i hele verden. Så det er også et godt tip, hvis man vil have en gratis single, så skal man bare finde et sted, hvor den ikke er. Hvad med YouTube? Der ligger den vel også? Jeg har nogle musikvideoer fra mine sidste singler på YouTube, og så er der kommet noget, der hedder YouTube Music, hvor musikken ligger. Men jeg mangler faktisk stadig at lave en musikvideo til Have a Brunch. Fordi, jeg ved ikke lige, hvordan vinklen helst skal være. Det kan også være, det bedre for nogle professionelle indover. Og det synes jeg gik godt sidst. Så det gør jeg rundt og tykker lidt på. Hvad du kan få nogle udviklingshemmede statister med i din video? Det vil jeg gerne have. Det man skal altid, det er et princip, jeg har. Man skal altid kun samarbejde med gode mennesker. Så kan du bare komme til os. Det vil jeg gerne, og jeg har set din musikvideo jo, som du har lavet for TV Smil. Det må du gerne. Det var dejligt. Det er altid rart med nogle gode folk i projektet. Ja, ikke? Men, du skal passe på, for jeg holder altså ord. Du skal passe på, hvad du beder om. Jamen, jeg stiller gerne op. det gør jeg. Så, men hvad laver du egentlig i din fritid? Hvis du har en, selvfølgelig. Hvad laver jeg? Jeg har en hund, som hedder Charlie, som lidt ligner Lady fra Lady Vagabunden, så vi går en del. Og så prøver jeg, fordi mange, der laver rockmusik, de bliver lidt rynket og gamle før tid, så jeg prøver at dyrke lidt motion og lidt yoga, og jeg går nogle gode ture. Så har jeg et lille PR-bureau for andre musikere, hvor jeg skriver for dem. Jeg ved ikke, det er vel egentlig ikke rigtig fritid, det er vel egentlig arbejde. Så det er sådan nogle... jeg hører mange koncerter, rigtig, rigtig mange koncerter. Det er... Når jeg ikke selv spiller, så lytter jeg til musik. Ja, det er sådan noget... jeg synes selv, det er afslappende, men nogen synes, der er meget knald på. Så her til sidst, så vil jeg bare sige tak, fordi du havde lyst til at besøge os. Jo, tak. Og tak, fordi du spurgte.
Dette er Smil TV. Smil TV. Vi giver et smil i din hverdag.